Ja. Kigger på. Ja. Ja, det har jeg. Hvad har du? Ja, hun har slået en bog. Hvad er det? Ja. Hun har slået en bog om det. Ja, der er mange, der begynder med tørklæde. Ja, der er de var 16 år. De siger, at man begynder der med 16 år, og det er ikke rigtigt. Det er faktisk over 9 år. Sara, kigger. Okay, og jeg har også hørt, der er nogen, der er blevet, de siger, at der er nogen, der bliver muslimer, når de er 50 år. Jeg har set rigtig mange danskere, der begynder med tørklæde. Det er mig. Og jeg har også set, altså, der er en dag, hun blev 60 år. Hun er lige begyndt med tørklæde, og så døde hun. Og så kom hun hjem, måske. Jeg ved måske op til Gud. Ja, det er super.